I typiske danske boliger er der enten installeret et udsugningsanlæg eller et balanceret ventilationsanlæg med både indblæsning og udsugning. I ventilationsanlægget er det motoren, der driver ventilatoren, som flytter luften til eller fra boligerne. Groft sagt er der to typer ventilatorer. Den direkte trukne og den remtrukne. I de nyere anlæg benyttes kun direkte trukne ventilatorer, mens de remtrukne typisk ses i ældre anlæg. Du bør lave en test for at afgøre, om motoren og ventilatoren har den rigtige rotationsretning. Hvis ventilatoren er installeret på vibrationsunderlag, skal du kontrollere, at dette er intakt og ubeskadiget. Beskadigede ventilationsdæmpere skal udskiftes. Hvis der opstår vibrationer under driften, skyldes det normalt støvaflejringer på ventilationshjulet. Hvis rensning af hjulet ikke løser problemet, skal du kontakte en ekspert, da vibrationerne vil forkorte lejernes levetid. Mislyde fra motor eller rem tyder på, at noget er galt. Lær derfor anlægget lyde at kende ved hyppige besøg, så du nemt kan opfange uregelmæssighederne. Mislyde opstår typisk, hvis lejerne er slidte eller beskadigede. Hvis dette konstateres, bør motoren udskiftes. Ved at anvende EC-motor eller frekvensomformer kan styringen regulere ventilatorens omdrejningstal i forhold til trykændringer i kanalsystemet. For at kontrollere styringen er det nødvendigt at ændre trykforholdet for at se om ventilatoren reagerer på ændringerne. Ved remtrukne ventilatorer skal remnes tilstand og opspænding tjekkes. Hvis man sætter remne i svingninger, skal disse føles levende Virker svingningerne døde, af remmene for slappe. Nye remmen skal efterspændes, når de har kørt en dags tid. Det udførte tjek noteres.